Mads, er du klar? Hallo, ich heiße Mats Und ich heiße Maria. und wir haben die Aufgabe herauszufinden, was durch den Genitiv im Zusammenhang mit Namen geschieht. Ja, og som Mads lige sagde, så skulle vi finde genitiv ved navne, og det har vi fundet ud af, at hvis et e-navn ender på en vislelyd, en såkaldt vislelyd, altså S, dobbelt S, X eller Z, så tilføjer man ikke et S i genitiv, men en apostrof uden S, altså så fremt at der ingen artikel eller positiv pronome er foran. Og hvis der er det, ændres navnet ikke, som for eksempel i Tot der unser Slieben Hans. Og så har vi et par eksempler her. Johann Strauss med apostrof lige bagefter dobbelt S. Musikaliske komposition, og så Karl Marx, fordi der er et X, har vi også en apostrof lige bag ved X'et. Og vil du tage de to sidste? Og så har vi en, der hedder Günther Grass, bedste romanen. Og der er dobbelt S, så derfor er der også bare en apostrof uden S. Og så har vi Hans Großvater, og der er også kun et enkelt S i Hans, og derfor ikke nødt til, at man skal have et S mere på. Yes, jamen det var det, vi havde. Det var det, vi havde. Vi ses.